så røvhuller. Godmorgen. I dag der skal vi i Sorø med Freja, så jeg er lige på vej op til kiosken for at købe nogle kiks og sådan noget, vi kan have med. Fordi det glemte jeg simpelthen i går. I går der var jeg deroppe for netop kun at købe det, og så endte jeg med at købe juice og alt muligt, som vi allerede har, som vi kan tage med. Så ja, nu er jeg lige på vej deroppe, imens at, ja, imens min mor lige ser til Freja. Så jeg lader hende ikke være alene hjemme, som mange af jer spørger om hver eneste fucking gang, at jeg ikke er, at jeg er ude af huset. Men vi skal i sol i dag. Det bliver fandme spændende. Så vi bare komme til sol. Jeg er lige taget derfra, og der var et eller andet, jeg ved ikke hvad, men der var et eller andet, der sådan, da jeg sagde farvel, som vi plejer og sådan noget, vi ses, så tror jeg bare, at der har ikke været noget i det, men så Freja, hun kiggede bare specielt på mig. Ikke med sådan et blik, der sagde sådan noget, at blive her og sådan noget, det var sådan mere sådan, ja, vi ses, far. Jeg ved godt, der er mange af jer, der er meget unge, og ikke sådan rigtig lige sådan forstår det med børn og sådan noget, og hvordan sådan ens følelser er og sådan noget. Man forestiller jer, at I har noget, I sådan elsker overalt på jorden. Og I sådan, altså sådan, igen, for der er ikke nogen materielle ting, der kan sådan beskrive det, men man kan bare, jeg ved det ikke. Jeg ved, at jeg kommer til at se hende igen, fordi jeg har en fast aftale, og det, hvad hedder det, der er jo ikke nogen, der er ude på at tage hende fra mig eller noget, men når man vælger at få et barn, så er det ikke fordi, at man på noget tidspunkt har tænkt, at man kun, at man skulle være sammen med barnet, ikke hele tiden. Det er sådan, da mig og Frejas mor, vi valgte, at vi ville have hende, fordi hun var planlagt, der valgte vi jo ikke, at der tænkte vi jo ikke, at noget, det går ikke imellem os. Der gik det jo fint, og det var derfor, vi valgte at ville gøre det. Og så gik vi ved at få sit, da Freja, jeg kan ikke engang huske, hvor gammel hun var. Hun var et par måneder, to måneder, en måned, jeg kan ikke engang huske det, men jeg ved ikke, hvorfor jeg er så berørt af det her. Det er bare fordi, det er min datter, altså, det jeg snakker om. Jeg elsker hende over alle på jorden, jeg gør. For helvede, mand. Hun har jo ikke gjort noget, hun spilte bare sødt til mig. At hun bare, ja, far ham ser jeg ikke hver dag. Det var bare følelser, man vendte om, og så bruge det som noget godt. At man kan være sårbar. Det kan godt lyde mærkeligt, men man kan altid vende alle ting til noget godt. Lige meget hvor tragisk det er, så kan man, og lige meget hvor det er, så ja.
Det gælder bare om at finde ud af, hvordan vi skal til møde nu. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er. Min telefon er gået ud. Enten så tager vi hjem, eller så tager vi til møde ved Jan. Jeg tænker lige, vi tager op til Mathias og dem, og så får vi noget strøm på mobilen, så kan vi se, hvad klokken er, og så kan vi lige kommunikere med Jan, om han er klar til møde, eller om vi lige skal køre hjem og redigere. Så ja. Jeg vil så vil gå i op fra dem af og ned til banegården, fordi bussen den kørte først om en halv time. Hold kæft, der er langt, mand, og jeg er så fucker sulten, ja. Jeg ved ikke, om de har nok ikke noget frøderen, eller det har de sikkert, men nu prøver jeg at gå herind. Ej, hold op. Skal jeg nu ud? Ja, sådan noget rundt op og sådan noget. Jeg føler, at det er 10 gange, så ikke sin mænd. Det gjorde du, jeg kan se det jo. Jeg har hele sin mænd på dig. Ingen frøderen. Jo, helt vildt. Ej. Det var fandme dejligt lige at få det. Det var helt vildt. Så vi er heroppe ved Jan nu, eller lige om lidt. Jeg har kun 6% strøm på kameraet. Det er noget fucking dårligt, jeg ikke har taget nogen andre med, fordi den idiot, jeg tænker, at jeg når hjem. Ja, det når jeg ikke. Men nu skal jeg i hvert fald op til Jan og lige holde det her møde i gåsøjen. Det er ikke rigtig møde, vi skal bare op og have drengerøv. Eller vi skal ikke. Vi skal bare finde på nogle ting. Yes, men det kommer I til at høre meget mere om, når jeg må adfliggøre det. Men ja, jeg må godt gå over. Vi skal i hvert fald derinde nu, eller vi skal derop nu, og så må vi se, om jeg har strøm på til senere, eller så klipper vi til jer hjemme. Ja, jeg vælger at sove her ved Jan. Han tvunget mig til. Det er dårligt. Vi kan ligge i dårligt. Det er dårligt ske. Så tager jeg afsted i morgen tidlig. Men jeg vil bare lige slutte af her. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Dårligt.